Velkommen til vores partifilm. Vi er SF, eller Socialistisk Folkeparti, og vi er et dansk venstreorienteret parti, hvis ideologiske udgangspunkt, som navnet antyder, er opbygget omkring socialisme, eller mere specifikt folkesocialisme. Vores mærkesager er en grøn verden og dagpenge. Vi vil gerne forbedre dagpengesystemet, da vi mener, at det giver mere tryghed i den danske befolkning. SF har nuværende 12 mandater i Folketinget. Socialistisk Folkeparti blev stiftet af Axel Larsen. Han var tidligere medlem af Danmarks Kommunistiske Parti i november 1958. Det parti mente, at man skulle indføre socialisme via den demokratiske vej og diktater fra Sovjetunionen. Fra start var der meget fokus på økonomi og nedrustning, men senere hen fik partiet flere mærkesager som f.eks. feminisme, miljø og menneskerettigheder. Her på nylig blev der lavet en ny meningsmåling, og den meningsmåling viste desværre, at vælgertilslutningen til SF nu er så lav, at SF ville være det mindste parti i Folketinget, hvis der blev lavet et valg i dag. Kun 3,8% af vælgerne ville ifølge målingen sætte deres kryds ved SF i dag. Men i Folketinget i 2011 fik partiet 9,6% af stemmerne. Vores kernevælgere er dem, der går ind for ting som miljøet og menneskerettigheder. De går ind for børn, dagpenge, miljø og velfærd. Den ideologiske base af folkesocialismen er inspireret af demokratisk socialisme og grøn politik. Derfor er det SF's mål at sikre, at de mange marginalvælgere er dem, der leder efter mere socialistisk og socialdemokraterne, og derfor det radikale venstre. Siden Socialdemokraterne og det radikale venstre på det seneste er begyndt at føre nogle mere borgerlige politik inden på nogle punkter, er det realistisk at forestille sig, at mange af deres kernevælgere nu leder efter at stemme på et mere socialistisk politik, og den rolle kunne SF sagtens fylde. Som et socialistisk parti er det SF's mål at være det parti, som når ud til en stor række af vælgere, og det synes jeg, vi klarer meget godt. Så at stemme på SF er en stemme på fremtiden. Tak fordi I gør det med.